Og velkommen til dagens videosession, som i dag handler om at udskifte batteriet til sin kadencesensor på sin Garmin. Det er den nye version, som kun er en kadencesensor og ikke en speedsensor. Det vil sige, at det er en enhed, som sidder kun på pedalarmen. Min erfaring er, at fra at jeg fik at vide, at nu skulle batteriet skiftes til det reelt skulle skiftes, gik der ca. 400-500 km. Så når man går i panik, når han skriver, at sit batteri skal skiftes, der er stadigvæk kilometer tilbage. Men jeg sidder her med kadencesensoren, som en lille enhed, som sættes fast med en strop, der ser sådan her ud, så I kan se den. Rundt om bladarmen. Den er rigtig nem at skifte. Man tager sådan, det er sådan en, man lige kan presse til den ene side her. Whoopty, så åbner den sig. Der sidder faktisk en streg på lukket og på åbent heroppe. Så man kan se, om den er åbent og lukket. Når man trykker den ene side, så falder den af. Der kan man vende den om, så sidder der batteri. Der kan man lige pulle neglen ind her og tage den ud. Er det besværligt, så kan man tage en lille spidsting og tage den ud med. Så er der plus her. Det gør det, fordi det er plus siden af batteriet, der skal vende den der vej. Det er meget smart tænkt. Det er det, der hedder en CR2032 batteri, der skal sidde i. Det står oppe på batteriet. Så den tager vi her. Så har vi en af her. Og sætter den i. Igen med plussiden til. Så tager vi ned her. Så skal den sidde på. Åbnet op. Putter vi ned til. Så drejer vi den. Nu skulle den gerne være låst. Lige drejer det sidste stykke. Sådan. Så er den låst. Og klar til at blive monteret igen. Svært ikke. Tak fordi I så med.